Can we start with the brand new one? But I spell it winners or losers ball. Losers. Suveræn forklaring af tre mennesker på én gang. Oh, Andreas får bolden. Goran fører den. Andreas dribler ind. Giver ham skulderen. Loop. Oh, rammer ikke. Ej. Vi skal huske at space lidt. De var alle tre inside. Da Andreas kom ind og skulle lave. Der. Ja, Andreas har mismatch. Sådan. Ej, Donald. Sådan, Donald. Men det havde været bedst, hvis han havde driblet den ind og lagt den mere sikker. Der. Der, Timo. Sådan. Og så, så, ja, så layup. Ej. Timo forsøger. Goran tager den ud. Han ser Andreas. Andreas skal klar til skud. Det gør han ikke. Goran har den. Timo så inside. Klar til dobbeltteam. Det skal de lægge mærke til. Det gør de ikke. Der. Donald! Donald! Kom. Sådan. Vi skal ud med bolden. Der. Får den igen. Oh, god patience af Goran. Han skal lade den ud. Frit skud. Ej, han tager ikke frit skud. Han løber ind og skyder. Ej, skulle have taget det første skud. Sin sætter farten op. Han er helt fri. Godt at de forsøger med et skud, fordi Goran står inde som center. Og den bliver kastet ud. Kommunikation. Donald gik ikke op. Han gik ned i stedet for screeningen. Og Goran blev forvirret. Ergo, han kunne ikke kigge op. Så kommer afleveringen. It's too late. Ej. Godt forsøgt ellers. Andreas kommer ind. Vi skal ud. Ja. Sådan. Tag skuddet. Sådan. Ginger prøver at sætte tempoet op. Fungerer det? Ja, Timo får skuddet. Han skyder. Han rammer. Yay! Oh. The playmaker. Ej. Kom nu, Donald. Kom. Dæk din mand. Ja! Ej. Godt forsøgt, Donald. Godt forsøgt. Ud først. Lav din crossover på ham. Andreas skyder. God rebound. Der. 1-2. Ja, sådan der. Ej. Altid spil foran personen. Let's go. Ja. Der var fejl der. De hørte os. Han skyder. Det er fint. Det er den rigtige måde at gøre det på. Timo lægger en screening, som... Ja, hey, godt. Donald, bevæg dig modsat! Gå modsat! Træk Timo væk! Ja, ud med den. Du er trapped. Optimistisk.
Det skulle han ikke have gjort. Kom igen. Ja. Ja. Nej. Fantastisk shot. Det var ind i personen og skyder. I stedet for at tage en skridt til side. Ja, fri. Skud. Sådan. Tag det første skud med fri. Imellem to. Man skal bare vente et halvt sekund, så var Ginger der. I har ingen idé, men jeg lægger det sygeste guldkorn ud her. Så er Donald. Nej, Donald ligger så over. Godt forsøg, Timo. Pas på mig! Du er nødt til at over den anden side. Ellers så stille dig ud på træerne. Træk Timo væk! Du lader dem få en gratis zoneforsvar. Kan du komme på den? Kom nu! Opad, opad. Altid screen op. Kom igen, kom igen. Tas mand, tas mand. Tag en åben mand. Fint. Sådan. Ja, Donald. Ja, ja. Sådan! Se, når du bevæger dig, ting sker. Sådan. Donald, Donald, Donald! Oh, okay. Godt skudt alligevel. Ginger forsøger. Skal jeg ind nu? Donald skal ud. Hit him with the crossover! Hårde afleveringer. Ja, god rundt. Sådan. Brug det, du har lært. Det er godt. Så er du helt fri. Sådan! Den der føler så presset nu. Hvad? Han svarer tilbage. Går en skud. Kom igen. Ja, godt lagt. Oxygen ball. Det er en rebound, det er der. Det er din egen rebound. Du skal bare ind. Oh, the black. The black, black, black. Godt læst, godt læst. Foldable legs. Godt, Daniel! Ej! Mere fysisk. Mere fysisk. Oh, bless me. Hey, Jim Jeffers. Godt spillet ud. God spacing. Sådan. Dribble.
Vollpost rein! Vollpost rein! Kann ich runter mit dem Vollpost rein? Ja. Gut, so rein. Dein severe mismatch. Kannst du nicht so warm, wenn er warm. Heat check, heat check! Komm, wir gehen zu mir. Ja! So, dann Donald the Fisherman. Testman, Testman! Go fake, go fake. Set him foot in the air. Oh, so that's cool. Så jeg kan stå her. Han er varm fra midten. Han skal blive med i midten. Midrange, midrange. Timo læser den. Timo skyder. No money. Sådan, hand off. Ja, sæt ham af. Sæt ham af. Og I, kom igen. Som en Superman. Kom igen. 10-5. Godt rent, du har hørt det, så er jeg lige cool. 10-5. Vi ved sådan at fortælle dig, så handler det om at lave sådan noget. Hæng på, gutter. Jeg henter lige min trøje. Det vil blive koldt. Right. Ladies and gentlemen. Screening error. Got there, pick and roll, pick and roll. Yeah. Sådan. Slutter af med pick and roll. Tak fordi I så med.